Nå. Hvorfor har jeg ikke sådan en? Har du ikke en ansættelseskontrakt? Og lidt andet. Ej, det glemte jeg skulle få. Nå. Du udnytter mig. Ja, jeg ved det godt. Det var slavearbejde. Velkommen alle sammen her til Dansk Starcraft Tour. Første turnering. Første kvartfinale. Som kommer til at stå i en bedst af tre. Og det er Tetris-manden og så en eller anden, som arrangerer turneringen. Og dagens casters, det er Ollidan himself. Ja, ja. Og TNT Master her, som bliver ved med at øve løs. Og spillerne, som skal stå for underholdningen, det er selveste Mr. Cruz, Top Masters Tavern-spiller, og så lægger sig ud mod selveste Arnold her, som spiller under hans smurf, som er Chuck. Lad os se, hvordan det kommer til at gå en bedste tre på... Er det Chuck Cruz? Nej, det er ikke. Nej, det er en mystisk map. Det er en Tomb Valley. Goddammit. Og den anden admin er Sekay. Sagde du Sekay? Z-K-A-Y. Hvordan vil du udtale det? Sekay. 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 Jo. Men ja. De spawner close by... Yeah. Det er ikke close noget, det der, hold nu op. Jo, det er tæt, du kan komme. Det er ikke cross, okay? Så det er close. Det er ikke cross, så er det close. Så. Det er sgu mere close er, hvis de var startet i toppen og nede. Jamen det er bare, hvis de skal have deres tredje base, ikke? Også som plejer at være den tredje base, så kommer de rimelig tæt på hinanden. Ja, så kommer de til at slås om den her midterbase, det er du ret i. Ja, og vi ved i hvert fald, at Terrence, de elsker at tage deres tredje base inden base, ikke? Og det bliver nemt for dem lige at float den over, så... Og er det sådan en med en base om bagved? Nej, jo, ja. Altså... Ja. Nu se. Jesus, og jeg har kunnet have castet det her map en gang før, man bliver sådan, what the fuck, man kan gå rundt og mange mystiske steder. Og sea tanks og sådan noget. Og Phalo er videre, Phalo har vundet over strænderen. Phalo! Så fail anymore. Nej, Phalo is not failing. Ham kom, ja, jeg havde den første kamp med ham, det var også en TVT, hvor han ownede sin modstander ret hårdt. Han havde ret svært ved at gøre ham færdig. Han spillede mod Buddha, men han vandt til sidst. Det er Phalos makro, der endnu en gang reddede hans røv. Ja. Yeah. Han er en meget, meget god tavern. Hvis når han er god dag og dårlig dag, han er lidt ustabil. Hvis bare han kan stabilisere sit spil, Phalo, så har han altså en stor fremtid i Starcraft foran sig. Men det er ikke Phalo, vi kaster lige nu. Nej, nej, men de har endnu ikke fundet hinanden, for fanden. det er Chuck og Cruz, og det synes man, at Cruz han går efter dobbelt gas her, og en factory uden expanse. Det er Banshees, for fanden. Jeg ser en 1-1-1. Ja. En form for 1-1-1. Ja. Eller Cloaked Banshee, det mindste. Cloaked Banshee. Noget med Banshees. Yep. Og så er det det, hvis Arnold han er lidt grådig, så kunne han godt komme til at straffe ham med den der skide Banshee. Arnold han er ikke helt vildt grådig nu, han tager først nu sin expanse, det... Altså, han har sin cybercore, han har sin gateway, og han er Highlands, eller der... Han fortsætter med gas. Men det jeg godt kan lide ved Banshees, det er, at det bliver Banshees, at næsten uanset hvad, så betaler den sig selv hjem. Den når altid at få nogle kills. Fordi den kun tager to skud til en probe. Om ikke andet, så holder det Arnold hjemme, altså han kan, hvis han rykker ud med noget som helst, der ligner noget, der kan skyde ære, så han ligesom tabte det race der. Ja. Hvad vinder egentlig af en Banshee og en Stalker? Gør en Banshee ikke det? Det tror jeg faktisk, der fangte du mig lige på forkert ben i går, kunne jeg huske det. Nå, det tror jeg faktisk ikke. Det er yderst tæt på. To Stalker så nok til en Banshee skal løbe, så jeg tror faktisk også en, det er nok. Ja. Fordi den tager så meget skade, at det kan ikke betale sig. Men selvfølgelig, hvis der er Cloak med i spil, og nu ser vi Arnold, han smider en Robo, han er klar på det. Jamen det der er ved Banshees, det er jo ikke armored. Eller, de er jo ikke armored, så de gør Stalker skal ikke ekstra skade mod dem. Nej, de er jo bare light. Jeg ved det ikke. Der er et eller andet, som er det tæt på, og Arnold har spørget om det bedste. Ja, det er bedst af tre, Arnold. Og vi er ikke referees, vel? Jeg er bare spectators. Er du referee? Nej, det er ham vores kære streamer, der er referee. Men ja. Arnold, han er faktisk... lige for at komme tilbage. Ja, sig noget. Ja, der lagde lige lidt. Arnold, han så fronten fra Cruz, og nu har han en idé om det. Jeg tror, det var derfor, han smed sin robo ned ASAP. Så ellers så må vi se, hvor meget den her rent faktisk Banshee Cloak kommer til at gøre. Fordi nu er Robo færdig, sådan her Banshee med. Så jeg håber virkelig, at han cancer Cloak lige snart han indser, at der er noget observer. Han ved, der er et eller andet funky undervejs, når man kommer op til sådan en Terran Wall. Ja, en expand. Ja. Og han er gået i gang med at lave sit command center bagved.
Ja, så det bliver ikke en one base all in. Nej. Han skal bare sørge for, at han får gjort så meget skade med de her to banesis, han nu er i gang med at lave, at han kan ligesom komme efter Arnold, som er meget langt foran lige nu i økonomien. Arnold, han er helt klar på det her. Jeg håber virkelig, at han når cancel cloak. Det gør han ikke. Han når ikke cancel cloak. Og en cloak, og Arnold, han trækker sin stokke tilbage. Men den anden observer er faktisk... Nak den der, ja, den der sentry. Det er en god lille pick-up der. Og så mister han sikkert også en arbejde her, men... bliver Banshee beskudt, så den skal skynde sig ud. Når for tre workers og en sentry, og det var ikke rigtigt, det er værd næsten. Den anden Banshee nu også på vej henover. Ja, og det er der, han har kun en observer, Arnold, så han må vælge nu. Nej, han har faktisk to. Har han to? Han har to. Ja, han skulle også. Det er et dumt svin. Hva? 20 i liv, hva? Han begynder at forberede sig lidt på 101 for sådan nogle Immortals også, og fik rigtig flere stalkers, hvilket er godt, eller jo lidt stalkers, men han holder lidt igen med stalkerproduktionen, fordi at han forudser sikkert Ravens, som der også er i gang med at blive produceret af Ravens, de er simpelthen træls. Der er ikke andet at sige, Ravens er... Ravens er træls! De er træls, altså virkelig! Den der point defense drone der. Nu ser vi Cruise, han skal bare lige flytte sin orbital ned på low ground, og så har han dobbelt gas med den. Og det gør han der, så han har nu expandet, og han salvage sin bunker og rykker den frem. Det lykkedes faktisk Arnold Stalker at delay den der expansion ret meget. Han havde placeret en stalker hernede, og så løb nogle SUV's ned for at lave en bunker, men de blev sendt tilbage igen. Der gik lidt tid, før Cruise han rent faktisk opdagede, hvad der foregik, og så sendte sin marines ned. Okay. Det er selvfølgelig altid lidt træls, så det er ret godt, når man gjorde det, Arnold, han lige fik den med. Så ellers den ene observer for Arnold er på vej over mod Cruises front her, den får lov til at få bly. Eller hvad det er, den lige nu skyder med, hvis den fortsætter længere, fordi der er sat med en Raven. Og lige at trykke L og lidt andet. Ja. Han er ret god til at holde sin enhed i live, hvor man giver Cruise. Han har mistet 25 ressourcer. Det var. Jeg ved ikke, hvad det er på. Mod Arnolds 350. Jeg ved ikke, hvad blev der hans Banshees? Er de trukket hjem? De er stadig i live. De er hjemme nu, og ved at blive repareret. Tabt ind synet. Ja, han har faktisk tre Banshees lige nu. Og er i gang med at lave Force. Og blive ved med at lave Banshees. Så han går efter noget mech. Mech Air Marines. 111 uden Siege Tanks. Det bliver interessant. Det her, og så vehicle upgrades, også det der Terran plating. Jeg tror simpelthen, han tager, han regner med den der Thor, den skal tank for ham. Så tager han sådan 3-4 marine, eller SUV's med. Så hvis han kan få Arnold til at fokusere alt fejret på foran, så kan alt andet gøre sindssygt meget skade. Det der med marines og banshees, der de har ikke særlig meget liv, men deres damage output er sindssygt højt. Ja, det er ikke helt dårligt faktisk. Men der er godt nok 4 Immortals. Der er mange Immortals her for Arnold. Hvor mange gateways har han egentlig, der er bag det her? Han har faktisk 6, men 7, der er på vej nu. Ja. Så 7 warp gates, mass gateway her. Og her, det bliver svært for Cruise. Han har jo ingen her forhold til. Han har 82 army supply for Arnold, og kun 55 for Cruise. Altså, og de her Banshees, de prøver lige at komme ind, men bliver skudt væk igen. Den eneste chance, jeg ser for ham, det er at trække sådan 10 SUV's og sætte dem på auto-repair. Og så håber de her Force, de holder ham han ude. Han trækker faktisk ikke nogen SUV's, før det er ved at være for sent her. Så ellers de når at komme hele vejen op, og de attacker den her form med det samme. De når ikke at repair, så den falder hurtigt. Så bruger de simpelthen en SUV som meat shield foran alt det her, der bliver scannet. De der i Mortens, de gør sådan en masse. Og den røg observeren sgu. Så nu er de her Banshees, de får lov til at stå her tilbage helt alene. Ja. Men der er alt for meget. Der går 100 over, fordi der Banshees, de får nakket den her. Ja, de løber også større for energi på et tidspunkt, og som sagt, Arnold han har 7 warp gates, der bare lige kan komme ind. Men han har ingen proxy pylons længere, så... Men det bliver svært for Cruise at holde, hvis han overhovedet får lov til at holde det. Det var altså en rigtig, rigtig stærk push her for Arnold. Hold da kæft. Det kunne han så ikke holde, Cruise. Jeg kan heller ikke lige se, hvordan han skulle gøre det. Man skal nærmest nogle seed tanks. Jeg tror ikke Force alene, det kan holde det der. Jo, jeg synes han tækkede for lidt for grådigt, altså. Ja. Han gik efter Force, han gik efter Banshees, altså hvis Arnold han ikke havde angrebet... Nu kan vi se hvad der sker her, når de der SUV's de omringer sådan for og begynder at operere. Ja, den får lov til at stå der et stykke tid nu.
Og nu, takkede han så også de der SCVs. Så det er ikke... Åh, det er tabt. Der er rigtig, rigtig mange stalkers. Man skal aldrig sige aldrig. Men ja, han skal lige have cloak på, altså i stedet for så de-cloaker så gennem noget energy, men der er jo en observer på fejl. Ja, det er der nemlig. Så den bliver også chrono-boostet der kommer den ind til, han bygger en til. Altså, men de her, han fanger lidt Arnold ude af position her med de her sidste banshees, men det bliver, han kan ikke holde det, der bliver ud mod ham nu. Nej. Behøver ikke engang at gå tilbage i basen, altså der er en observer ekstra på vej, så kan han bare lige bruge nogle stalkers ind, og han ser det faktisk med det samme og flytter sine probes. Altså det er, at Arnold han skal ikke warpe sin stalker sin lige under de her banshees lige nu, fordi så kan han nå at skyde dem, før de faktisk kommer ind på banen. Skal han passe på sin Waven. Åh, der var den der. Ja, den er allerede lidt tør for energi, fordi der simpelthen er så mange stalkers. Hjemme i Arnolds base, der bliver der ryddet op nu. De her banshees er stadigvæk lidt træls. Ja. Du rundt undgår stalker så godt de kan, men ellers så ja, GG. Ja. 1-0 til Arnold. Ellers god plan for Cruz. Men, ja, lidt for greedy. Arnold han så, hvad han var op mod, og så gik det galt i sidste. Ja, men det der kæmpe push for Arnold med alle de immortals, det kunne han sgu ikke holde. Så 1-0, lad os se, hvad Crew... Det er jo Crews map choice nu, ud af hele map poolen. Det er Loser's choice. Så lad os se, hvad han vælger. Det er til dig.